God morgen, Mads. Godmorgen, godmiddag, god aften. Vi skal lave dressingen, der passer til alt. Det lyder jo craggy, corny, men... Det lyder meget simpelt, og en dressing. Jeg tænker bare lidt olie, eddike, måske lidt sennep. Og så er det det. Mix rundt, og så bare ud på en salat, er det ikke? Lige præcis. Eller hvad? Altså, eller hvad? What's not to like? Men man har tit fået den, hvor den er lidt sharpet og lidt tynd. Og den her, det er sådan en medium variation af mayonnaise og den der sharpet. Så det er faktisk, hvorfor den er med. Det er selvfølgelig, fordi den passer til det hele. Men også fordi, at vi vil lige vise kort, hvordan man får det til at hænge sammen. Okay. Og der har vi det eneste, I må bruge. Altid. Det er jo Kromans egen honning, ikke? Dejligt. Og der må I jo fedte jer ind der, hvor man kan fedte sig ind for at få et glas med hjem. Så en lille smule honning. Hvidløg. Er det nødvendigt? Eller bare, hvis du nu er allergiker eller noget? Ja, men hvis man er allergiker, så skal man måske, det ved jeg ikke, tage sin egen dressing med, fordi nu laver vi noget, der smager godt. Okay. Men ja, selvfølgelig uden hvidløg, hvis du er bange for det. Ja. Sennep. Og balsamico. Okay. Og det kører vi sammen. Nu står jeg lige og renser skeen der. Ja, få det hele med, ikke? Yes, lige præcis. Og det er vigtigt. Det er vigtigt. Hør efter, det er vigtigt. Det er vigtigt. Det er vigtigt ned i her. Ja, det må du godt. Nu er den jo alt for stor til den her lille portion. Ja, ja. Fordi der bliver jo normalt lavet 10 liter gange eller sådan noget. Men det er vigtigt, at det bliver kørt sammen. Du kan lave den i hånden, men så er det selvfølgelig bare lidt mere power, ikke? Mm. Med piskeris. Ja, tak. Nu er det pisket godt sammen dernede. Så skal jeg til at køre min olie langsomt i. Og der kører jeg bare stille og roligt i, egentlig. Og det gør, at den bliver sådan lidt, hvad? Den bliver tykkere. Det gør, at den bliver emulgeret, ja, og den kommer til at hænge sammen som sådan en tynd mayonnaise, meget tynd mayonnaise, ikke? Ja. Ligesom med kraftdressingen dernede, ikke? Så lidt sundere udgave af mayonnaise, ja, om man vil. Det er det. Ja, ja. Og hvad er det, vi siger, Monty? Med mad? Smagning. Smag. Og hvis man har en ekstra hånd, altså det vil sige en anden en, der lige kan komme ud og smage, så gør det jo ekstra godt, ikke? Så det ligesom får. Ja. Præcis. Ja, det er rigtig, rigtig vigtigt. Salt og peffer. Mere simpelt er det jo, altså. Og vi har jo syren og det stærke fra sennepen, og vi har balsamicosyren, og ja, vi har det fede i olien, og vi har det søde i honningen. Jeg tror, vi er der. Ja. Jeg giver den lige en lille omdrejning, ja, så må det være rørt ud. Vi mixer sammen. Ja, så kommer det konsistensen, kan I se? Hold op, ja. Ikke? Men den bliver sådan lidt... Ja. Er den der? Jeg synes, den er der. Ja. Det er der jo delt mening om, men det må mine gæster jo vurdere. Så er det bare op i en skål. Godt se, må jeg sætte den der. Ja, det kan jeg godt se. Den er den er bunden, der, ikke? Ja, sådan tyk. Virkelig lækkert. Tynd mayo, hvis man kan kalde det det. Ja, så go ahead, make my day, punk. Velbekomme.